Hej med jer. I dag skal vi tale om, hvordan du laver en Ph.D.-ansøgning. Hvis du drømmer om en forskerkarriere, så er det her videoen for dig. Jeg vil give dig mine bedste tips til at skrive en skarp ansøgning, der skiller sig ud. Lad os komme i gang. Det første du skal gøre, det er at finde det rette emne og den rigtige retning for dig. Hvad interesserer dig? Er der noget særligt derude, hvor du kan bidrage med din viden, erfaring eller kompetencer? For mit eget vedkommende, der brugte jeg min praksiserfaring som afløser for hjemmeplejen som et springbræt til at hoppe ud i ældreplejens uddannelsesområde som forskningsfelt. Her fandt jeg så ud af, at der ikke er ret meget forskningsbaseret viden om læring på SOSU-området. Jeg fik min erhvervs-Ph.D. ved at søge det jobopslag, som SOSU Østjylland i samarbejde med Aalborg Universitet havde udarbejdet. Andre måder at komme i gang med en Ph.D. på er gennem samfinansiering, hvor man går sammen med 2-3 partnere om et fælles projekt. En anden måde er gennem et specific call, hvor ens Ph.D.-projekt skal indgå i et allerede eksisterende projekt. Og en helt anden mulighed er f.eks. ved at søge penge til et Ph.D.-projekt gennem Innovationsfondens erhvervs-Ph.D.-ordning. Uanset hvilken retning du er interesseret i, så er det altid en rigtig god idé at have en potentiel vejleder med dig i ansøgningsprocessen. Du står meget stærkere i din ansøgning, hvis du har nogen til at hjælpe dig igennem processerne omkring det faglige, det økonomiske og det praktiske. Jeg trak selv på mine tidligere undervisere fra universitetet og min nuværende vejleder, da jeg skulle igennem min ansøgningsproces. Og hvis du slet ikke ved, hvem du skal kontakte, så vil jeg anbefale dig at orientere dig i dit emnes litteratur, og så tage kontakt til de forfattere og forskere, som kunne være relevante for dit projekt. Har du været til en konference, et foredrag, eller har du læst noget, som kunne være interessant for dit projekt, så ræk det endelig ud til dem. Det kan måske føles lidt grænseoverskridende at række ud til en professor, som man ikke kender, men det skal du virkelig ikke være bange for at gøre. Det er ofte nogle ret seje forskere, der brænder for deres fag, og som har en interesse i at udvikle deres felt og med nye potentielle samarbejdspartnere. Det andet, du skal gøre, det er at forstå kravene. Hver institution har deres egen krav til ansøgningen. Det kan være et særligt format til ansøgningen, CV'et, anbefalinger eller eksamensudskrifter. Husk at læse institutionens vejledning grundigt igennem, så du sikrer dig, at du både lever op til de faglige Ph.D.-krav, men også får udarbejdet eller skaffet den nødvendige dokumentation. Det omfatter et budget for Ph.D.-projektet og en umiddelbar plan for, hvordan de næste 3 år skal se ud. Her lægges der meget vægt på, at man kan skitsere en realistisk plan for aktiviteter, som blandt andet omhandler ens formidlingsforpligtelse, ens udlandsophold og hvornår man vil udgive sine artikler. Det tredje, du skal gøre, det er at skrive en ansøgning, der brænder igennem. Den var lige straks svær, fordi hvordan det gør man lige det? Helt overordnet vil jeg sige, at rammerne for en Ph.D.-ansøgning ser sådan her ud. Der skal introduceres til det overordnede emne. Hvad foregår der, og hvad er problemet? Hvad er dit forskningsspørgsmål i forhold til det problem og det emne, du lige har introduceret? Du skal forklare, hvorfor din forskning er vigtig og kan bidrage med ny viden. Det her det gøres især ved at vise, hvad der allerede findes på området af forskningslitteratur og forskningsprojekter. Det er altså her, at du skal skrive dit projekt ind og konkret pege på, hvordan dit projekt kan bidrage med ny viden, altså viden andre forskningsprojekter ikke har fundet. Det er også stærkt at nævne konkret, hvilken slags viden, der forventes at blive fundet. Det her State of the Art-afsnit er vigtigt, fordi du skal overbevise nogen om, at dit projekt har samfundsrelevans og kan skabe forandring. Du skal forklare din metode og teoretiske tilgang. Er der noget her, som gør dit projekt særligt i forhold til andre projekter med samme emne? Hvor mange skal f.eks. interviews? Hvem skal observeres? Hvor tit skal du på feltarbejde, eller arbejder du med statistik? Hvordan hænger din teori sammen med din metode? Der skal være et kort praktisk afsnit. Hvor er projektet forankret? Hvem er vejleder og bivejleder? Hvordan vil formidlingen eller din undervisningsforpligtelse foregå? Og så skal der også være et afsnit, der handler om etiske overvejelser. Kommer du til at lave forsøg med mennesker? Eller kommer du til at begive dig ud i sensitive situationer? Lever dit projekt op til The Danish Code of Conduct for Research Integrity? Og er der nogle etiske dilemmaer på spil? Det kan både være i forhold til dit projekt, men det kan også handle om rammerne, f.eks. din ansættelse eller organisationen, som du skal samarbejde med. Og det her det er jo så mit umiddelbare indtryk af, hvordan en god Ph.D.-ansøgning kan være bygget op ud fra mine egne erfaringer. Forhør dig altid med en potentiel vejleder. Og hvis du kender nogen, som er i gang med en Ph.D. eller lige er blevet færdig med den, så spørg om du må se deres Ph.D.-ansøgning. Ansøgningen må oftest være 12.000 tegn, hvilket svarer til maks 5 sider. Vær så konkret som overhovedet muligt.
Vær skarp på dit forskningsspørgsmål og understreg, hvordan dit projekt kan skabe værdi og ny viden for de involverede. Det 4. punkt på dagsordenen er, at du skal skrive en motiveret ansøgning. Her skal du forklare, hvorfor du vil lave en Ph.D., hvorfor det her program, og hvad din karrieremål er. Vær specifik og vis din passion for emnet. Det 5. punkt handler om at skaffe anbefalinger. De fleste Ph.D.-ansøgningsprocesser kræver anbefalinger fra enten undervisere eller arbejdsgivere. Sørg for at kontakte dem i god tid, så de er klar på at hjælpe dig videre, enten skriftligt eller mundtligt. Det 6. du skal gøre, det er at forberede et stærkt CV. Jeg har indtil videre lagt meget vægt på projektbeskrivelsen, men det handler lige så meget om din faglige baggrund og dit CV. Inkluder din uddannelsesbaggrund, din forsknings- og arbejdserfaring. Har du lavet nogle relevante publikationer eller deltaget i nogle konferencepræsentationer, så nævn dem. Mit sidste 7. punkt, det handler om, at du skal tjekke din ansøgning rigtig godt igennem. Og det er både for stavefejl, formatteringsfejl. Få gerne en vejleder eller en anden person til bare at kigge det hele igennem og gennemtjekke, at alting står korrekt, og du har det hele med, inden du sender. Det var mine bedste tips til at lave en Ph.D.-ansøgning. Hvis du har nogle spørgsmål, så smid dem gerne i en kommentar nedenunder. Husk, at det er normalt at få et afslag på en Ph.D.-ansøgning. Det har jeg også prøvet. Men det betyder ikke, at du ikke skal prøve igen. Giv gerne et like og subscribe for flere videoer omkring Ph.D.-livet i Danmark. Vi ses i næste video.